Jeg hedder Simon Bak, og jeg læser fysioterapi på tredje semester. Jeg vil gerne anbefale kurset Lær at behandle kroniske smerter til alle fysioterapeutstuderende. Simon er rigtig god til at forklare de forskellige mekanismer, som ligger bag kroniske smerter, og er rigtig god til at formidle de forskellige behandlingsstrategier. Under kurset er det blevet gjort utrolig klart, hvor vigtigt det er, hvordan vi siger, hvad vi siger, hvor stor en effekt ord har på den person, vi sidder overfor. Hvor meget frygt man egentlig kan skabe ved at sige noget, som er godt ment, men bliver sagt på en underlig måde. Jeg vil anbefale alle sundhedsprofessionelle, der arbejder med kroniske smerter, at tage det her kursus. Det giver en hel masse praktiske redskaber, som man kan bruge til at hjælpe folk med kroniske smerter.